God dag og velkommen til kanalen. Det er Låsefar her. I dag der kigger vi lidt nærmere på et spil, der hedder Defenders Depot, som er et tower defense spil, som er lidt anderledes end de andre varianter her. Man har sådan et plot her, og så har man faktisk muligheden for at bygge sin egen bane. Jeg har lige 20 startet lidt. Jeg er faktisk nået ret langt. Jeg lod mig rive lidt med. Det var meget skægt. Men inden vi går i gang, så vil jeg lige bede jer gå ind og like og subscribe ind på kanalen. Eventuelt lige sætte et hak i den her notifikationsklokke. Jamen så lover jeg, at fremadrettet, så laver vi mange flere videoer. Men lad os prøve at gå i gang her. Lad os se på, hvad er der muligheder, hvad kan man? Jamen udover, der er noget cosmetics her, hvor man kan faktisk have forskellige indgange, de kan gå ind i. Der er noget forskellige baggrunde og sådan noget. Der er nogle forskellige vejfarver. Jamen så er der også de her crates, der dropper ned, hvor man simpelthen har mulighed for at få penge eller nogle forskellige boost. Der kommer penge her op. 137.000 fik vi for eksempel her. Men det der ellers er mulighed, det er at man kan simpelthen placere nogle turrets ned. Der er en masse forskellige. Du har mulighed for at kunne placere de her traps ned. Der er også en del forskellige. Og det synes jeg faktisk vi lige skal prøve at starte lidt med. Hvis nu vi starter med at sige, at vi tager nogle af de her, og dem sætter vi simpelthen her i de seks baner her. Så skal vi have en her og en her og her. Så ligesom så fik vi sådan en lang bane ud af det, kan I se. Og det er faktisk det der er det bedste, når man skal klare den. Jamen det er simpelthen at få dem til at gå så langt som muligt. Så har du større chance for at ligesom at nå at skyde dem. Men når man har fået sat sin turrets ned, jamen så hvad det hedder, nej, ved du hvad vi gør, for at lave det endnu mere spændende, så tror jeg vi tager nogle forskellige turrets. Jeg går lige tilbage til basen, og så sletter vi lige nogle af dem, vi allerede har sat på her, fordi det kunne jo være meget sjovt med nogle forskellige, nogle. Så vi sletter den der. Så kan vi sige, så tager vi måske sådan en her. Vi tager en Tesla coil her. Vi tager den der. Så sletter vi lige nogen her igen. Og så siger vi, tager vi en flammekaster her. Oh, hvad var det? Den skal vi ikke have. Slet den der. Og tager vi en vulkan her. Og til sidst, så kunne vi jo lige spæde op med nogle af de her. For eksempel. Og det man så gør, jamen så sætter man simpelthen bare kampen i gang her. Og så man kan faktisk ikke dø, forstået på den måde, at det stopper simpelthen ikke, hvis man ikke klarer den. Jamen man får lov at blive ved med at prøve på samme stage. Det vil sige, man kan skifte det her ud, lave det om, man kan opgradere. Man kan også bare vente, til man har penge nok, fordi man tjener faktisk også penge på hver stage. Så man har simpelthen mulighed for at Og bare spille længe nok på den samme bane, indtil man nu har klaret den. Ligesom her for eksempel. Så vi failede. Men vi har muligheden for bare at sætte det i gang igen. Man har også mulighed for at opgradere. Det kunne være, det hjælper lidt her. Nu opgraderer vi lige de her, vi har. Se om det gør nogen forskel. Det kan være, vi skulle opgradere denne her. Det er jo en af de stærkere. Tesla-coilen. Vi tager også lige den her med. Sådan der. Vi failede igen, men det gør ikke noget. Vi starter den bare en gang til. Ligesom for at få tjent nogle stakater op. For er der noget, vi godt kan lide? Er det lækre stakater? Sådan der. Nu tror jeg faktisk, det hele er ved at være maxet godt op. Vi skal lige have de to sidste her. Faktisk den der, den skal vi jo næsten ikke have. Den er simpelthen for dårlig. Men grund til, at vi ikke klarer det nu i som det ser ud lige nu, jamen det er simpelthen fordi vi er nået alt for langt, og jeg har brug for meget bedre turrets. Vi kan for eksempel slette nogle af de allerdårligste her. Det er faktisk sådan noget som det her. Så kan vi sige, jamen vulkaner, dem vil vi gerne have. Dem vil vi gerne have en del af. Det er alligevel dem, der klarer ærterne, som jeg siger. Hov, der var noget mere, der kunne sælges her. Den kunne jeg ikke lige se. Sådan der. Faktisk, det tror jeg, at skal vi prøve? Vi prøver. Med en masse vulkaner.
De er faktisk ret gode. De koster så også 1 million stykket. Og 500.000 for upgrade. Så der, det tager lidt tid, inden man når dertil. Men som sagt er det bare at klø på, og man bliver ved med at spare penge op. Så hvad det hedder, der er faktisk mulighed for at kunne spare op til de nogle lidt dyrere. Man har også muligheden for at bruge og optjene de her power-ups, der er hernede. Det får man simpelthen ved de her forskellige kasser, der falder ned. Der er for eksempel en kasse herude i midten. Der var også en herover. Nu tager vi lige den her. Så har man simpelthen muligheden for at kunne ramme på nogle af de her power-ups, men man har også muligheden for at få penge. Og tidligere, da jeg prøvede spillet, var det faktisk primært pengene, jeg var ude efter. Men lad os se en gang. Der var en omgang mere der. 100.000. Hvor vores? Den var der. Det var lige før, vi var faret vild. Og det går jo ikke. Men tilbage til basen. Tilbage og se, hvad er det her for noget? Er det der måske? Jeg synes, jeg havde stoppet den her. Det ville den ikke være med på. Det ville den ikke være med på. Nå. Så det er med den på. Men vi sætter det i gang igen. Vi tror, vi opgraderer lidt af de her. Det vil helt klart hjælpe med nogen, der er lidt stærkere. De skal jo faktisk alle sammen opgradere, så det er jo bare at klø på. Men det er simpelthen på den måde, man spiller det her Tower Defense, kaldet Defender's Depot, som egentlig er meget sjovt. Man har mange muligheder. Man kan jo lave om på banen igen. Jeg kan jo måske endda få den til at slange sig endnu mere. Jeg kunne jo have gået ned her og gået op her og så ind her og så videre, så videre, så videre. Man kunne have lavet rigtig meget. Som udgangspunkt synes jeg faktisk, det er rigtig sjovt. Nu har jeg jo med vilje solgt alle itemsene, inden vi gik i gang her, for ligesom at vise, og det mister man selvfølgelig lidt penge på, næsten halvdelen. Så jeg er selvfølgelig lidt bagud i forhold til, hvor jeg var nået. Men det burde være hurtigt at tjene op, og hvad det hedder, så fik jeg også ligesom vise jer, hvad det er, det kan. Og jeg synes egentlig, det er tiden værd, og så vil jeg faktisk bare slut videoen her, for der er faktisk ikke så meget mere at sige om spillet andet, end jeg synes, I skal prøve det. Og ellers så vil jeg bare bede om at gå ind og like og subscribe ind på kanalen, eventuelt lige trykke den her notifikationsklokke, så lover jeg, at i fremtiden, så kommer der mange flere videoer. På forhånd tak. Hej hej.